Inden vi gik i gang i det hele taget, har vi haft en beboerproces, hvor vi har haft beboerne på banen, og beboerne har stemt om de løsninger, der er blevet valgt. Så har de også mulighed for at komme herned på byggekontoret, som faktisk er en model af en lejlighed fra etape 1, så man kan se, hvordan den har set ud. Og så kan man så også, man får det her tilvalgskatalog, så de kan gå ind og vælge, hvilke skabslåger de skal have, bordplade, ja, you name it. I løbet af anden etape, der fandt man jo ud af, at mange flere beboere havde udfordringer af forskellige art og bad alligevel om at blive genhuset, selvom de oprindeligt havde takket nej. Og det gjorde man på den måde, at lejligheder, hvor der boede en eller to, genhusede man i møblerede lejligheder. Og større familier, altså med tre eller opad, fik tomme lejligheder, hvor man tog deres møbler med. De møbler, de havde brug for. Man kunne godt lade noget stå i lejligheden, men typisk så var det rigtig meget, der blev flyttet over i. Det har slet ikke rørt mig, jeg skulle pakke ned, og fik man sorteret lidt i tingene og sådan lidt. Ikke? Det var en god oplevelse med håndværkerne. De var hjælpsomme, de var flinke, man hilste på dem. Og jeg har også nogle gange spurgt dem, om I lige gider hjælpe mig her med cyklen eller et eller andet, og så har de været der. Jeg har også været her og lige skulle kigge ind, inden de var færdige, og jamen, kom du bare ind og kigger. Så jeg har positivt indtryk af håndværkerne. Jamen, sådan som vi har valgt at håndtere beboerne, det er, at vi skal så vidt muligt, når vi går ind ad døren eller banker på, være så positiv og åben som muligt, og så smilende som muligt. Og når vi går rundt ind og arbejder, så skal vi så for at passe på folks ting. Vi skal dække af, og vi skal rydde op efter os. Og det skal foregå lige til, man går ud og lukker døren. Når man siger pænt farvel, skal man stadigvæk smile og være positiv. Man har faktisk besluttet at vente med etape 5. Fordi at etape 5 er tilgængelighedsboliger alle sammen i det, vi kalder højhuset. Og på grund af processen omkring genhusningen, så har man valgt at faktisk at tage etape 6 først. Etape 6 består af moderniseringsboliger. To forskellige typer, og der er vi i gang med en hel del møder i øjeblikket. Beboerne har været rigtig meget med indover i de to dele af etape 6 omkring forslag og ønsker til både omkring udenomsarealerne, men også elevator eller ikke elevator.